Ja, så er vi i gang med at sy lynlås i her til Jens båd. Det er lidt svært at sy lynlås i, men altså det går jo. Som vi kan se, så går det sådan nogenlunde godt. Selvom det første og anden gang, jeg har prøvet at sy sådan en i. Så nu kører det derudad. Det er ikke sådan, at man både skal holde det ene og det andet i. Så, det var den ene halvdel, og så kan man se, hvordan det ser ud, når den så er syet på. Det er da meget godt klaret af mig. Ja, så starter vi med den anden halvdel af låsen. Så skal den også lige syes på. Og så kan vi håbe på, at den kommer til at passe det hele. Det går ikke så stærkt, men altså med tiden kommer det med fuld fart på lige pludselig, ligesom når Kirsten hun laver det. Så skal jeg jo også lære det. Men det er jo ikke sådan bare lige til, for nu har man en halvdel her, man også skal passe lidt på. Så det er ikke sådan bare lige. Men vi håber det går. Indtil nu, så ser det jo meget godt ud. Nu er vi snart ved at være ved vejs ende. Men det er lige det her med at få lynlåsen til at passe, så den kører nogenlunde ligesom den skal. Det er lidt af et problem måske. Men jeg håber det går. Så, det var så den anden halvdel. Så håber vi på, at det passer det hele. Så lynlåsen kan blive lukket. Og det hele, det skal den jo også selv stemme. Men vi ser, hvordan omledes det ser ud. Når nu vil lige have fået klippet tråden af. Sådan. Så ser vi, om den så kan lukke og slukke. Og vi satte den, om ikke den kunne. Nej, det var altså... Det var bare perfekt. Sådan, så sidder den der. Det var det. Så skal vi så til at have for- og bagstykker syet sammen her. Så det bliver sådan en fin pose. Nu skal vi bare lige huske at vende det rigtigt, for ellers går der ged i det hele. Så det skal vi lige huske, at vrangen skal væk, eller forsiden skal være indad. Og forsiden skal være indad her også. For ellers så går det galt. Sådan, så kan vi nemlig... Når vi nu har syet dem sammen, så kan vi vende dem, og så skulle det helt gerne virke, så der kunne komme pude ind i. Så det må vi se, om vi kan forklare. Ja, så skal vi jo til at sy de her to sammen. Det bliver nok lidt svært, men altså, vi håber på, at det går. Skal jeg bare lige have tråden til at sidde ordentligt. Den vil ikke falde ud af. Jo, men sanden. Så nu skal jeg til at sidde i symaskinen, så vi venter lidt. Hej. Ja, så kører vi så derned af igen. Så skal vi lige rundt hjørnen her, det bliver lidt svært. Det er jeg ikke så god til. Så
vi blæser ud af igen. Pas på den lynlås her, så ikke det går ligesom sidste gang jeg laver det. Der syr jeg lynlåsen fast næsten. Den skal jeg lige huske at trække lidt ned, for ellers kan vi ikke få den til at køre. Sådan. Der skal vi lige have den til at passe her igen. Sådan. Så. For mig. Nu begynder det at blive svært. Nu må jeg se, om jeg kan få den op på lynlåsen igen. Ja, så kører der ud igen. Nu har vi lige lavet sådan en runding, så jeg regner med, at det kommer til at passe. Det giver lidt krudt. Se om den passer hernede i bunden. Det ser ud til at være meget godt. Så det var næsten fint her. Yes. Og så kører vi ellers derude igen. Jeg har ikke rigtig styr på de rundinger der nu, men det kommer, når jeg får lært det. Så tager vi lige stille og roligt. Så, men sanden, så blev den faktisk færdig nu. Så er der kun en vej, det er bare at få proppet selve hønnen ind i, så er den faktisk færdig. Og så man kan se nu, at lynlåsen er syet på her. Den er syet på i alle rundinger. Så nu er der kun en vej at gøre. Det er at få åbnet lynlåsen her, hvis ellers vi kan det. Og det er lidt svært. Men det må kunne lade sig gøre. Jeg skal bare have saksen ned her, og så skal vi have den til at have lidt afstand. Sådan. Så kan vi køre den ned. Ja, og som man kan se, så er lynlåsen nu åbnet her. Og så skal vi lige have klippet sådan noget som de der hjørner af. Fordi at når man vender den om, så må de hjørner ikke være for store. Altså dem der skal klippes en del af. For det ellers så kan man ikke få hjørnerne til at se pæne ud. Så det gør vi. Ja, man kan se, så er hjørnerne nu klippet af sådan forholdsvis tæt på syningerne. Fordi så at selve det fylder ikke så meget, så kan man bukke den om, når nu man skal til at vende den. Og som man kan se, så er jeg så ved at vende posen om. Og så skal den så lige trykkes, sådan at de her, de bliver pæne, runde. Og det gør jeg med en saks, skaft af saksen. Så kan jeg trykke den der ud sådan, put. Jeg tager lige fingrene ind, og så trykker jeg den lige ud sådan. Og så bliver hjørnet faktisk ret pænt, når man gør sådan der. Så kører jeg så henad med hånden her. Og så lige pludselig har vi sådan en pæn hjørne der. Så skal vi så til det næste hjørne.
Den trykker vi også ud sådan med hånden. Sådan. Og så tager vi her. Så skulle vi gerne se, at vi kunne få det der ud også. Så den bruger jeg så fingrene lige til at trykke ind i hjørnerne. Så kan vi få hjørnerne til at se lunken pæne ud. Der skal sådan trykkes en lille smule til, så vi kan få den rigtig ud. Og så lige pludselig har vi et pænt hjørne der også. Den mangler lige lidt der, kunne jeg se. Så der til lige her lidt ekstra med pegefingeren. Sådan. Så bliver den faktisk ret pæn også. Og det samme gør vi så på de andre sider. Og så er posen faktisk ret pæn, sådan, hvor vi har lynlåsen heromme bagpå. Og så skal vi bare have puttet selve puden ind i og have lynen. Og så skal vi have lavet nogle huller her, hvor der kan komme nogen til at sætte det her fast på selve sædet. Så det gør vi efter. Og her er så de gamle, som jeg har taget mål efter. Og de skal så skilles ad heroppe i enden, fordi lynlåsen kan ikke køre mere. Så dem må jeg skille ad heroppe. Og så tage den ender med ud af og lægge over den anden. Og så skulle den faktisk være klar. Ja, så skal vi de her to have dem puttet ind i her. Det er sådan lidt svært, men det går nok. Så kan man se, så putter man det i. Så derned. Så skal den lige bukkes rundt en gang, og så skal den så der i. Der er jo ikke så meget plads, men altså, det går nu. Så skal man bare stoppe skålet ud i hjørnerne. Så er det ud i hjørnet. Bankes lidt, så det kommer rigtig ud i hjørnet. Og så kan man se det færdige. Så er det færdigt og klar. Så skal der bare lige laves nogle huller her. Der skal lige laves sådan et par huller der og der. Og lige så der og der til sådan nogle stropper, der sidder herinde. Og de skal lige skæres igennem der. Så det gør jeg. Ja, så har vi lavet sådan et lille hul her. Så den her, den kan komme ud igennem her. Og så kan den blive spændt på her. Sådan der. Rundt omkring selve stolen. Og så kommer der en modsat der også. Ja, som man kan se, så er de nu sat i der. Så kan man lige åbne dem sådan her. Og man kan lukke dem omkring stolbenet, eller hvor den nu skal sidde. Og så kan man se, så lige pludselig så sidder den pænt stramt og det hele. Så sådan er det.